Hej og velkommen til en video på min kanal. I dag laver jeg en Team of the Year pack opening. Det ligner det faktisk ikke, hvis jeg lige kan trykke. Sådan der, Team of the Year pack opening, så ser det lidt mere rigtigt ud. Men i hvert fald, den kommer lidt sent ud. Jeg var faktisk meningen, at jeg skulle have optaget den, da det kom ud fredags. Men igen, jeg optager den lidt senere, i forhold til, hvad alle mulige andre har gjort det. Så jeg tænker, det er fint. Så i hvert fald, jeg har stakket nogle pakker op. Der står 39 der. Jeg tror ikke, det er 39. Jeg tror faktisk, det er lidt mindre. Sådan 37, tror jeg, det er. Det er stadig okay, det er mange pakker, jeg har gemt, stakket op. For at håbe, at jeg kan få en Team of the Year-spiller. Og jeg beklager også, hvis jeg kommer til at sige Team of the Season-film. Ja. Det er nogle gange, jeg kommer til at sige Team of the Season. Det er ikke med vilje. Men i hvert fald, jeg tænker bare, at vi springer ind med det samme. Vi åbner de her 82 plus. Og jeg har kun gemt 82 plus, 83 plus, 84 plus og så deroppe af og sådan der. Jeg får faktisk en board her, hvad er det? Det er Alexandro 83 rated. Decent. Ja. Så må vi se. Der ligger ikke noget bagved. Nej, 82 og sådan noget. Ja. Jeg tjekker lige om noget der, det kan sælges. Ellers så ja, nej, okay, fint. Og så springer vi bare videre. Men i hvert fald første board. Fint tegn. Vi prøver op med næste. Jeg har set folk være heldige i de her. Inform. Hvad er det? Det er fra Dinje 86 inform. Okay. Det er godt nok. Det er godt. Det er faktisk godt. Okay, hvad ligger bagved? 86 linje. Hvad kan vi finde? Ja, Genta. Okay. Yes. Og der havde jeg faktisk ikke nogen duplikater, så det var fint nok. Hvad har vi ellers? 82. 82 plus pakke igen. Kan vi få noget? Nej, okay. Vi gik for lige så stille trap op ad trappen, og så bare dårligt. Nå, ja. Igen, vi går bare lige så stille forbi. Der er rigtig, rigtig mange pakker. Jeg tror også, jeg skipper mange af dem her, hvor der ikke er boards. Og også nogle af dem, hvor det er for eksempel krammeris, dem kommer nok til at skippe forbi. For igen, der kommer til at være rigtig, rigtig mange pakker. Men nu må vi se. Okay. Jeg åbner selvfølgelig, pakken. Alle pakken er duplikat. Super. Mega pakker. Den kan vi også åbne. Der hvor der var både af spillere, der var også kontraktkort, og der er lidt forskelligt i den her kort, det er ikke kun spillere. Men vi får walkout, anden walkout i videoen. Hvad er det? Command 86. Let's go. Command. Det tager jeg. 86 command. Ja. Er det Leipzig? Det gider jeg ikke her. Manchester City gider jeg sgu heller ikke have. Ellers sagt altså duplikat og kan det sælges? Tror ikke det kan. Så bare send det til klubben. Hvorfor gider den ikke? Sådan der. Yes. Okay. Men i hvert fald anden walkout. Nej, jeg gør sådan her, så siger jeg anden walkout i videoen. Ikke nogen Team of the Year endnu. Ikke nogen de her moments, Team of the Year, tror jeg det hedder og sådan noget. Det har jeg da fået endnu. Forhåbentlig kan jeg få det i løbet af en af de her pakker. Enten Team of the Year eller så det her Team of the Year moment kort. Ja. Okay. Let's go til de her mega pakker. Total OP. Walkout. Fabinho. 86. Let's go. Kom nu. 86. Det kan jeg også noget. Og så noget 83 sådan noget der. Kvistager lige alt det der. Jeg gider ikke have alle de der trøjer og alt det der i min klub. Det gider jeg sgu ikke lige have. Ja. Det er super fint. Hvad var der? Lå der ikke duplikater om Campbell? Ja, lad os se den her. Sjælden elektronspillerpakke. Det er også 82 plus, men der kan både lidt sølv og også bronze i, mener jeg også, der gør.
Så igen, også dårlig, en lidt dårlig park. Men ja, så er det chance for Ward. Der kunne også være chance for Walker. Azpilicueta. Rygte til Barca. Jeg ved ikke, om han skifter det. Ej, det har jeg ikke lige læst. Jeg skulle i hvert fald rygte meget til Barcelona. Azpilicueta. Men ja, Azpilicueta faktisk rygte virkelig, virkelig meget til Barcelona på den her, at de skulle hente ham på en fri handel, eller så fri, sådan free agent fra, jeg tror det var fra sommer, de henter ham. Universitet, jeg har ikke sat mig ind i så meget af de der detaljer, jeg fik i ham. Det samme med Aubameyang, der er ifølge Fabrizio Romano, skulle være here we go, Aubameyang til Barca, men jeg ved ikke, jeg ved ikke, hvor stor fan jeg er, hvor stor fan jeg er det, fordi det er igen, ja, jeg igen, og bare med, han er 32-33 år gammel, scorer ikke lige så mange mål mere, vi har en Memphis Depay, vi har en, hvad hedder det, Ferran Torres, der godt kan spille angriber, jeg ved godt, han ikke kan, men han kan godt spille angriber, hvad hedder det, han Luke de Jong, der er også op i alderen, men spiller fremfragende for tiden. Han er i virkelig, virkelig god form her for tiden. Jeg kan ikke helt se mening med at hente en. Jeg åbner bare lidt her. Jeg kan ikke helt se mening med at hente der bare mere. Igen, når vi har mange sådan fine angriber. Fantastiske angriber, det peger. Bort. Ej, 85 skal bare. Let's go. I hvert fald. Nu bliver jeg også blevet lidt en sådan fodboldsnak video, imens jeg bare håber på. Det kan også noget, jeg kan heller ikke sælge det der. Men i hvert fald, ja. Men en god angriber Depay, og en ekstrem god Luke de Jong lige nu her for tiden. Det er bare et spørgsmål om tid selvfølgelig, hvornår hans form den dykker lidt igen, men jeg tager det indtil, hvor det bare går godt, og han scorer og sådan noget der, så tager jeg det. Men ja, vi har også mega pakke her, vi ikke lige fik åbnet. Hvad får vi? Bort. Det er faktisk et stykke tid, siden vi har fået Morgard. Ja, nu begynder jeg altså at tvivle på, om vi nogensinde får en, Timotia, ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg lige glemte det. Men jeg begynder faktisk at tvivle på, om vi får en Timotia, nu. Fordi vi har allerede et par pakker inden, det tyder ikke på det. Vi har fået et par walkouts. Så jeg ved ikke, om vi kommer til at få mere. Håber jeg. Må vi se. Igen, jeg skipper også mange af de her lidt bedre pakker. For at åbne de dårlige pakker først, og så igen, gemme det bedste til sidst. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så dårligt at tale lige nu. Men ja. Bundesliga, pakke med tre spillere. Igen, kan muligt få den her Holland Horrible Momentum, tror jeg den hedder. Ja. Eller på dansk, jeg tror den hedder Uforglemmelige Øjeblik. Vi får Bort. Vi får, hvad er det, Angelino 83. Det er fint. Det er foder. Jeg har mig jo i forvejen, så det er ikke foder. Det er bare ikke fikset. Det er sådan. men ja. Ja. Ja, vi skal se, hvad der ellers, noget draft på lidt, og det tænker jeg ikke åbner, det er lidt irrelevant, der får jeg alligevel ikke nogen spillere i. En sjældent Electrum spillerpark. Kan jeg få noget? Den. Board. Hvad er det? Okay, knap 85, okay, det er alligevel en af de bedre boards. Det er alligevel en af de bedre boards, men yes. Også 84 til Moderna. Okay, hele pakken kan faktisk sælges.
Fint nok. Yes. Det er super fint, det er super fint. Ja. Hvad er så det næste? Den her, den tænker jeg også, jeg gemmer til sidst. Den her 25 pakke med 82 plus, fordi den kunne... Der kunne jeg nemlig godt få en time af DA. Ja, jeg tænker lige at åbne en til af de her. Nu er det angriber, nu er det ikke midtbanen, nu er det ikke forsvar, nu er det angriber. Nu burde jeg få noget godt. Ja, forhåbentlig. Forhåbentlig. Det gør jeg også. Jeg får en angriber. Jeg får Di Maria. Ja, jeg blev trollet, fordi Messi han er til at sige, så. men det er en walkout, og vi får Cavani igen, og vi får Ibrahimovic. Det er faktisk en god pakke. Jeg ved, at Cavani ikke kan sælges. Så han fik selv jeg også bare. Men faktisk fik en virkelig god pakke. Har flere af de der angribe pakker? Det bliver jeg nødt til at tjekke, det var en virkelig, virkelig god pakke. Ja, det har jeg faktisk. Det har jeg her. 81 plus angriber. Fortsat. Argentina. Højre wing. PSG. Team of the Year. Messi. Kommer frem nu. Confirm. Den er angriber igen. Det er... Hvad er det? Det er Moreno. 86. Okay, jeg har ret i, det var jeg har ret i, det var en hvad hedder det, walkout. Det var bare ikke en Messi. Det var bare ikke en Messi team of the year. Eller Messi team of the year. Jeg er virkelig dårlig til at tale lige nu. Men jeg tager det. Endnu en angriber i klubben. Eller jeg angriber endnu en walkout i klubben. Ja. Jamen, vi kan prøve at åbne nogle af de her træer og fisk. Jeg kan også lige prøve at åbne. En, to af de her. Vi ser, om vi har noget. Okay, det var faktisk virkelig, virkelig en dårlig pakke. Jeg tænkte, vi kunne nærmest have garanteret walkout, bare fordi det der står 83 plus. Det er det så ikke. Vi er dog garanteret en 84. Og en Simon Kjær. Let's go. Dansker. Ej, men... Ja. Hvis jeg... Der er Serbien, som jeg har fået 3 gange nu, eller 4 gange nu, eller 10 gange, eller 100 gange nu, kommer igen i pakken. Jeg kan også se, at jeg har optaget 19 minutter nu. Det er ekstremt mange pakker, jeg skal igennem, så... jeg tror også, at den her kunne komme op til at blive over... Eller... okay. Er det nøjere? Okay, jeg kunne også bare se, at der er store flammer. Okay. Altså normalt så kan jeg ikke se forskel på de der store og lille flammer. Not good. Men lige her, så kunne jeg faktisk godt se forskel, at der er kæmpe flammer helt op til sådan kortet. Okay. Ja, okay. Nu ved jeg faktisk, hvad folk mener, når de siger store flammer og lille flammer. Jeg før har ikke set noget forskel lige her. Jeg har faktisk kunne se en kæmpe forskel på at pakke en nøjer og på at pakke en Moreno. 90 nøjer. Let's go. Der ligger faktisk bold. Okay. Kramaric, som vi har fået før. Så der er ikke en helt gule pakke. Götznös kan faktisk også sælges. Ja. Så det er faktisk ikke helt udulig pakke, det her. Vi kan faktisk prøve at åbne en til, fordi jeg synes faktisk, det var fint nok. Dog, igen, jeg vil helst ikke have borgere til, hvordan er borgere, men nu må vi se. Det var den her, jeg åbnede, mener jeg, det var. Nej, den er faktisk... Nej, det var det ikke. Den, jeg åbnede, det var 6 kort, 6 sjældne. Det er det 24 kort, 7 sjældne, så det er ikke helt den samme pakke. Men, betyder det så, at jeg får... Nej, jeg får en borg. Hvad er det? Kær? Jo, kær. 2000 years later. Så jeg håber, at vi kan få en... Ja. Vi får bort. Vi får Kramaric igen. For 120. gang eller sådan noget. Ja. Lidt ærgerligt. Jeg får også lidt Lemar. Jeg mener også, han er, ikke kan sælges. Så vil kan vel heller ikke sælges, vel? Nej.
Nej. Begynder også virkelig, virkelig for mange duplikater nu, efter at have åbnet over 30, nej ikke over 30, men over 10-20 pakker nærmest, 10 pakker, 15 pakker, altså, ja, jeg tænker, at vi lige åbner en til de her 83 plus. Ja tak! Det er ikke den bedste, jeg er med på, det er ikke den bedste. Men vi får et horrible momentum kort. Let's go. Let's go, seriøst. Horrible momentum. Bonucci. Ej, hvor er det fedt. Ej, hvor er det fedt. Ja tak. Og den værste andre kort, vi bare kan duplikere. Let's go. Horrible momentum. Bonucci. Man kan bare tænke sig, ikke? jeg prøver dem en til af de her 33 plus. Og så kan vi prøve dem nogle af de her upgrade packs bagefter bort. Uff, mand. Nu skete det, nu skete det. Ja. Jeg mener, jeg fik GA en anden pakke. Så han kan vel ikke. Nej. Ja. Åbner lige. Nu har vi nærmest kun gode pakker tilbage, jo. Håber at mention igen. Hvad er det? Jonathan Davis, ikke? Ja, tak. Og det er faktisk en god, det er faktisk en god horrible mention. Kort. 94 i hurtighed, 90 i skud, 82 i aflevering, 88 i dribling, 86 i fysik. Ja, tak. 87, Jonathan David. Kun to horrible mentions. Ikke nogen Timothy, jeg så meget går han for. Omkring 100k. Omkring 100k. Selvfølgelig, krammer Rich igen. Krammer Rich igen, seriøst. Krammer Rich igen. Han hjemsøger den her pack-åbning. Det er sådan, jeg får til at stå i titlen. For Team of the Years, for Horrible Mentions, for Walkouts, og for Grammar Rich. vi slipper ikke frem. Vi slipper ikke frem indtil den sidste pakke. var der flere tilbage? Ja, der er faktisk denne her. Der er også denne. Okay. Kan vi fortsætte? Okay, lidt smart. Spiller faktisk en, hvis det er ham, jeg tænker på, så spiller han faktisk en god kamp mod Real Madrid. Så han reddet sådan 13-14 skud fra Real Madrid. Og var faktisk, de var det faktisk næsten, hvad er det ikke? Det var Cardiff. De var næsten ved at vinde over Real Madrid. Jeg mener, det var Cardiff, der var det. Cardiff eller Elche, jeg kan ikke helt huske det. Men først åbner jeg den her. En park med 25 spillere, hvor alle over 82 plus. Please, team of the year. Walkout. Målmand, Allison. 89, det er godt. Det er godt. 89 spillere, det er godt i sådan her. Men jeg havde virkelig over for en horrible momentum, eller en team of the year, den her park. Hvad ligger der ellers i sådan en, hvad kan der ligge? Noget 85, noget Jordi Alba 86, mener han kan sælges. Det kan så ikke. Hvad? Nej, men det. Og så resten bare duplikerer. Får nogle par stykker, der kan. Der er ikke duplikerer. Alt det her. Det er seriøst bare. Det er seriøst bare duplikater. Ultimativ pakke. Sidste pakke. Vi åbner her. Og der er tre andre pakker, men det er bare draft pakker for resten. Hvis I gerne vil se en draft video, smid lidt like på videoen. Og også bare hvis du kunne lide videoen, den kæmpe pakkeåbning, største pakkeåbning jeg faktisk nogensinde har lavet. Smid like, ja.
Og så skriv i kommentarfeltet, om hvilken draft jeg skal lave, eller hvilken hvilken anden slags pack-opening, om jeg skal lave pack-opening til det her. Future Stars til nej, jeg kommer nok til at lave til Team of Season, men for birthday and promotion, hvilken en jeg skal lave pack-opening. Det kan I skrive i kommentarfeltet samtidig med, at jeg skal skrive, hvilken slags draft jeg skal lave, fordi jeg kan lave mange. Jeg har 3 pakker, plus jeg har allerede en indløst og sådan noget der, så. Ja, men i hvert fald nok snakke om det. Lad os gå ind til ultimative parken. Okay. Det var ikke en Timothy, ja. Det var en Mandy. Det var ikke Timothy, desværre. Men 3 horrible mentions. Det kan jeg også noget. Jeg tror ikke, der kan lægge ting lige bag, hvor de har holdt på momentum kort. Men ja, det er også svært. Det er virkelig, virkelig svært at pakke ting til jeg spiller. Men 3 håb på momentum, det, ja, det er sgu også okay. Ja. Nu må vi se. Ligger der noget bag? Ja, ikke noget specielt. I hvert fald, smid et like. Kommenter. Hvilken draft, pack opening jeg skal lave. Og så håber jeg bare, at I nødte, at der skal være lige ud for jeres venner.